your imminent flesh. Halløj alle sammen, vi skal spille noget Minecraft, og I kan se, at vi ikke har noget texture pack på. Og det er fordi vi, har opdateret vores Minecraft, og så vil vi gerne lige lave en video om det, for eksempel. Ja, det vil vi gerne. Det bliver sådan en ny survival let's play, der kommer herud på Energy Gamer, så det... Nej, der er ikke noget texture pack. Fuck lort. Jeg kender i hvert fald en, der bliver rigtig sur over, at der ikke er noget texture pack på. Gex på gaming. Fuck. Jeg tror... Du kan overhovedet... Jamen, jeg tror det er fordi, de bliver trætte af det. Jamen, alle de bruger et andet look end difficult. Og så... Hey, jeg har fundet en god platform ved mindre... Jo, god platform! Ja, så begynder vi at gå derover, jo. Ja, der er kun et form. Hvad, Mikkel? Ja. Nej. Undskyld, hvis det lægger lidt i filmen. Lægger ud i hver sin bunke. Ud i hver sin bunke, hvad mener du? Jamen, vi skal lige have crafting table med, så behøver vi ikke at lave det. Jeg har et sværd. Og nogle farver for helvede. Jeg har fundet form. Prøv at komme. Jamen, det skal jeg lige hjælpe ham med. Prøv at komme. Hvor? Godt. Hvad er det? Metal. Jeg er her lige nu. Jeg skal lige se. Der er kommet masser af nye commands. Test for os. En chat. Pardon. Og så det klassiske. Nej, fuck. Småbord. Og her. Der kom nye ting i NPC-byen, er der ikke? Jo, det synes jeg. Synes jeg. Nå.
Video options først. Normal. Nej, skal vi ikke bare være her? Eller her i nærheden, så vi ikke bliver totalt væk fra. Det gør vi alle sammen. Vi skal have oprettet, eller vi skal have lavet en farm. Lægger du nok? Shit, vi tager en af byernes kirken. Hvorfor den bedst? Ind. Nej, de lyser ikke ordentligt op, faklerne. Faklerne er med op, vi skal have lyst rummene op her. Så, nu har vi her, hvor vi lige kan bygge nogle ting. Nej, vi skal ikke lave senge her, vi laver senge nede under. Kan du ikke give mig en seng? Skal vi ikke bare bo her? Og så bare lave videre. Jeg begynder lige at indrette vores hus her. Nej, øverst det er vores udkigspost, og så her over den ene side kan der være en kiste, og så, oven. Ja, det er heldigt, vi bor ved siden af en skov. Det er jo dejligt, sådan noget fedt her. Hej. Det er dejligt. Nej, det er jo vores hus nu. What? Har de... Det kan være, vi skal have skaffet sten til, tools og sådan noget. Jamen, kan du ikke give mig noget sten? Tak. Jeg håber bare, at der kommer, forhåbentlig, at der kommer sådan noget. Nej, jo, 1,5, det er dejligt. Jo, det er beta 1,5. Ja, det er en ordre, man kan finde, og den skal man bruge rigtig meget til, nye recipes og sådan noget. Jeg laver lige også en lille farm hernede. Er der ikke en farm her i byen, eller så skal vi have lavet en. Dræb nogle af dem. Vi er omringet af træer.
Jeg skal lige have fjernet nogle ting. Jamen, jeg er i gang med en lille farm her. Maja, vi hjælpes alle sammen ad med at farme og sådan noget. Anders, har du noget, hvad hedder det, seed? Ja, det kan være lige... Seriøst? Okay. Nej, jeg kom lige til at skrive noget. Så. Stone sword. Det lægger lidt. Jeg tror ikke serverne de har lavet, de er helt opdateret derinde. Det er jo forholdsvis nyt. De skal... Jamen, de skal lige have rettet små fejl på server og sådan noget. Det, jeg tror, at der er galt lige nu. At det lægger. Nej, men det lægger for mig. Sådan nogenlunde lidt. Men jeg skal snart have lavet en... Lige så snart jeg får købt en ny computer, ikke? Og så min stationær, den bliver sat til at kun at køre, hvad hedder det, server og sådan noget. Altså den stationær, jeg har lige nu. Så den bliver vores. Ja, jo, det glemte jeg at sige. Du skal bruge mere bone heal på, og så... Men det giver lidt mere realistisk, sådan det er ikke bare færdigt. Hvis du kan se 2 søer, så kan du finde den. Ja. Vi skal have gjort til den her by. Jamen, hvis du går ud til skovområdet. Herovre. Er det ingen overfor? Indtil videre. Men kan du ikke give mig sit, så farmer jeg. Det er også fint, nu har vi... Nej. Flimre. Godt. I første afsnit. Nå jo, det... Hold nu kæft med det tyst, der det...
Et egnet skeletspawner. Ja, mig og Mikkel, eller jeg kan godt forstå lidt tysk. Men jeg tvivler på, om der overhovedet kommer en ny update, fordi at der er ikke texture pack og sådan noget. Ja. Yeah. Som gået og glædet sig helt vildt meget som en lille barn til den nye update kommer, ikke? Og så... Ja. Vi vil i hvert fald en okay farm. Godt. Ja, vi bor lige op af en, hvad hedder det, af en jungle. Det er faktisk et rimelig godt sted, vi er spawnet. Kan jeg til at komme tilbage? Det begynder at blive nat nu. Det kan godt være. Vi har en stig, som jeg lige skal... Ja, det er faktisk rimelig pænt hus, sagde vi har fået lavet. Jamen, vi skal have udvidet nederne, vi skal lave en underetage. Jeg skal faktisk være der, hvor Anders' seng lige står. Jamen, det begynder at gøre klar til nedgang i... til... One bar. One like a boss. Nå, men skynd dig. Vi skal... Ah! Ja. Der kan bare... Men det er ikke der, jeg har fået det fra. Ja, så har jeg fået det for mange... Så har jeg set for meget, hvad hedder det, mine venner. Jamen, jeg har fået det fra mine venner, så... Vi skal til at slutte af. Anders, hvis du så kommer tilbage til vores...
Det faktisk være fedt, hvis man kunne finde en creeper-spawner egentlig. Bom, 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 bom. Halløj. Ja, det. Skal vi så? Vi laver lige på udvidelsen på vores højetage der, ikke? Og så, hvad hedder det, skal vi til at slutte af. Ja, vi skal lave tavlen, og hvis du laver tavle. Det behøver ikke at være ude og ud. Ja, lige nu. Ja, du har ret, det flimmer sådan lidt. Det er de ikke helt gode til. Microsoft. Ja, sten og... Ja, hvis man kunne komme ind i en dropstenshule. What? Nu ved vi det. Kan sætte ild til dig. Jamen, jeg er i gang med at udvide vores overbygning. Skal jeg skide på dig? Du er også kredsen. Prøv lige at gå væk. Hvad gør den? Yeah. Nej, prøv at se, hvor du skal lave den. Vi laver den her, vi skal have lavet, hvad hedder det, ting. Nej, vi skal bare have mine. Jo, jeg skal lige have lavet udvidelsen af udvidelsen. Det ved jeg ikke. Jeg optager indtil jeg er færdig med projekter, så. Så har vi noget. Cobblestone. Ja. Ja, det må du gerne. Op i kirken, op i kirken. Op af kirken. Ja, selvfølgelig skal den være nedenunder. Men vi kan jo sagtens flytte nedenunder på et tidspunkt. Det er snart vi... Han larmer. Ja. Kan du ikke skrive på, at vi skal have lavet vores kælder der? Ja, det er et fint tavle. Vi skal bare lige have... Vi skal lave cobblestone eller sådan noget rundt om. Nej, vi laver stone bricks rundt om.
Det laver vi andre afsnit. Det kan vi lave på et andet senere afsnit. Jeg skriver lige af for sat. Jamen vi har lavet den før. Er det ikke det? Så er vi i hvert fald færdige her. Der kan lige være 3 stole og et bord. Ja. Har vi ikke noget... Hvad hedder det? 3? Bare planker. Ja. Også plankerne. Hvad sker der? Jo, men vi skal have lavet indrettelse. Det kører stadig. Nej, vi er snart færdige. Kun 2. Vi skal bare have lavet en, hvad hedder det, farm. Mikkel, det der skulle, det var ikke meningen, det der. Yep. Så har vi lavet bord. Så er det måske på tide, vi skal til at stoppe. Vi skal have lavet noget vindue til næste gang. Jo. Farvel, ha' det godt. Og vi ses i næste afsnit. På Indie Gamers. Vi ses. Bye bye.